Siden 2000, der har været rejst tiltale om 43 sager i forhold til ligeløn. Der er der 37 af dem, der er blevet godkendt til at blive ført for en retssag. Det er 17 af dem, der har fået medhold, og det er 20 af dem, der altså ikke har fået medhold, og det er både mænd og kvinder. Fortæller det ikke noget om det her problems størrelse? Altså en ting er, hvad der kører i statistikken, men en anden ting er jo de forhandlinger, vi har ude på arbejdspladsen. Når vi opdager sådan en sag her, jamen så tager vi typisk en forhandling med arbejdsgiveren og kan hæve en kvinde 4-6.000 kroner i løn. Og det følger ikke med i den her statistik, så den statistik, I har, den er nok ikke retvisende for, hvordan arbejdsmarkedet er i forhold til løn mellem mænd og kvinder. Jeg skal så lige sige, det er Dansk Arbejdsgiverforening, der har lavet den her statistik. Du snakkede også om før, at der var en masse sager, der ikke bliver ført. Hvorfor er det, de ikke bliver det? Jamen det er fordi, at kvinderne de ikke ønsker at køre sagerne, fordi at så kommer arbejdsgiveren jo efter dem, og arbejdsgiveren vil se negativt på dem, selvom vi siger noget andet. Kvinder de er simpelthen for høflige i dag. Men i ligelønsloven, der står også, at man ikke må udøve repressalier mod folk, der anmelder. Hvordan kan det, er det så, fordi I ikke gør jeres arbejde godt nok som fagforening? Nej, det er igen fordi, at kvinder de er alt for søde og venlige, og kvinder de har respekt for deres chef, og sådan er det. Men skal I ikke, I skal vel give jeres medlemmer rygdækning, skal I ikke det? Vi giver dem al den rygdækning, vi overhovedet kan, men det er jo stadigvæk det enkelte medlem, der beslutter, om de vil køre den her sag. Og hvis ikke de vil køre den, jamen, så siger vi, jamen, så kører vi ikke sagen.